Jeg hedder Jonas Christensen. Jeg er ansat hos Customer Fulfillment i IKEA Danmark, og jeg er projektansvarlig for elektrificering af hjemmeleveringer. Jeg blev ansat for 8 måneder siden til helt specifikt at varetage opgaven 100% klimaneutral hjemmeleveringer i 2025 hos IKEA Danmark. IKEA Global har sat et mål for alle lande, og der er ansat lignende stillinger i samtlige IKEA-markeder som mit. Vi sidder og kigger ind i forskellige ladeinfrastrukturer, hvilke biler er tilgængelige på det danske marked, hvor store biler skal vi have, hvor store batterier skal de have, hvor langt skal de kunne køre, skal vi have solceller på lageret, hvor vi lader. Hvad skal vi egentlig, og hvordan kommer vi i mål? Jeg er uddannet speditør og har de seneste 10 år arbejdet med møbeldistribution, som helt grundlæggende er samme opgave her, hvor jeg før har arbejdet med dieselbiler. Nu skal det være elbiler. Jeg startede med at holde møder med forskellige interessenter inden for området. Hvem kunne gøre mig klogere? Hvem kunne fortælle mig om kilowatt og forskellige lader, jævnstrømsladning, vekselstrømsladning? Hvem kunne jeg gå til? Hvem kunne hjælpe mig? Da jeg har fået tilegnet mig tilstrækkelig viden, kan jeg begynde at arbejde mere konkret med opgaven. Vi får bestilt ladeinfrastruktur til vores lager ude i Hedeland, og vi får bestilt de første elbiler, og vi er godt på vej mod målet for 23, som er 50%. Undervejs har vi haft flere bump på vejen. Ikke så lang tid efter jeg starter, ser vi en kæmpe energikrise, hvor prisen i december stikker fuldstændig af. Det er heldigvis ved at dulme af nu, og vi har vind og sol, som gør, at kilowattprisen er ned på et acceptabelt niveau igen. Jeg tror aldrig, vi kommer til at se priser tilbage fra 2015 eller 2016, uheldigvis. Derudover så de biler, der er tilgængelige på det danske marked, er få, og de er dyre. De koster 2, 3, 4 gange mere end de klassiske dieselmodeller, vi kender. Ladeinfrastrukturen er også dyr. Du har tilknytningsafgift, du har hardware, du har software, du har gravearbejde. Alt sammen koster bare betydeligt. Det næste, vi kommer til at fokusere på, er mere ladeinfrastruktur forskellige steder i landet og tilbagetrækning af nuværende dieselflåde. Når vi lykkes med det, er vi godt på vej mod målet 100% klimaneutral hjemmelevering i Danmark.